Så, nu spiller Peter Sanatorium. Og vi er lige blevet færdige med vores zombie. Og så skulle Peter lige spille Sanatorium. Ja, du tvang mig til det. Jamen ellers så skulle jeg give mig selv en udfordring. Reaction time. Fedt mand, solvand. Og jeg går lige over efter min monster. Er det intenst, Peter? Nej, det går lige. Kan jeg ikke hoppe? Jo, måske. Prøv lige at trykke space. Nej, det kan man ikke. Jeg synes, jeg er gået her før. Jeg skal også stoppe, når man bare går rundt i en cirkel. Dum. Hallo? Satans. Ja, det er dig, der jagter ham, eller hvad? Ja, hvor sagde det. Nej, jeg finder ham, så får han sgu noget slag. Det er en løve! Det var den, jeg blev så forskrækket over på et tidspunkt. Det må være en elevator, det der. Ja. Du skal bare finde lokummet, der er altid noget papir. Lokumspapir. Det er nok nede for enden af den gang der. Goddag. Jeg føler mig udødelig. Derinde, der er noget papir. Ind til venstre. Oj, lægger det. Nej, kun en lille smule. Og så til venstre, venstre. Så har Peter fået et papir. Sådan, man. Det er pisse nemt, det her. Hvad er det? Jeg tror, det er sådan en plakage. Kan du høre bankeslagene, Peter? Bum, Ja. bum. De tror bare, at de kan komme bare med special effekter. Okay, jeg bliver jo nok lidt bange af special effekter. Det er en god bivirkning. Hallo? Jeg tror nu, der er et papir, Peter. Sådan. Det her, det er bag kameraet. 2 papirer allerede, mand. Hold kæft, mand. Jeg brugte 2 år på at få 2 papirer. Der var han, Peter. Du skal finde et papir med, så kommer der kirkeklokker. Der kom han, Peter. Hvor? Nej. Har du lygten tændt? Nej. Godt. Den kan godt løbe tør for strøm. Ja, det var sgu da fandens. Det gør bare ikke så meget i den der spil, fordi der er lamper. Det skulle da farligt med sådan en mand, der kommer med hvide hoveder og jakkesæt og det hele. Ja. Har han ikke dem. Og så kommer den lige i hovedet af nu. Kæft. Nej, det var blod. Den her, den kommer nok op søndag. Se lige, hvad jeg havde der. Så kommer der kirkeklokker nu, Peter. Always watching. Hold nu kæft med de special effekter. Du bliver rigtig bange nu, is. Det var det samme is, som du fandt i den forrige video. Ja. Det er det er Peters debut for YouTube, det her. Ja, det går meget godt, det. Og det gør vi lige på og hårdt. Fanden det der, er det blod, eller er det en ledning? Fanden er det? Nå, det er et rør. Det kommer sådan fra. Så blev Peter ton. Du blev ton, Peter. Det er fandme træls. Hvad er din reaktion på det?
Det var sgu da frustrerende. Jeg kiggede jo bare på et rør. Trøjpapir, det kan jeg nok ikke se. Men jeg siger farewell. Hvad siger Peter? Det var sgu sjovt. Ja, sådan siger vi farvel, farewell. Farvel.